Men vi har jo lavet noget i aften. Vi har lavet, ja. Det er det der breakout board. Og det er så desværre lige et par centimeter for bredt. Det er til en anden type, den sok, den skal lave fra og til. Den, hvor den skal lave fra, er en anden end den troede. Ja. Det kan godt gå lidt galt en gang imellem, når man ikke lige helt tænker sig om. Men du havde lavet et layout. Jeg lavede et nyt layout. Kunne vi se det? Ja. Det kan vi vel godt. Altså, mit kamera kan desværre ikke kobles op på en USB. Stik gennem linsen, vel? Er du sikker? Ja, jeg er næsten ikke sikker. Altså, jeg kunne selvfølgelig prøve at filme på den et stykke tid, men jeg tror ikke, det virker. Så må jeg vel hellere rejse mig og sætte mig hen. Nu har du ikke noget på skærmen, man ikke må se, vel? Det går da helt galt, det her. Vi bruger selvfølgelig Eagle til at se print i, og til at lave print i det hele taget. Sådan der. Det er vores breakout board. Ideen er, at vi lader chippen på i midten. Det er en SMD-chip. Eller, altså, den er i hvert fald, den bliver monteret på printet. Og så ude i de der testpins-præger, vi har derude, der sætter vi printspyd i, som peger ud gennem printet ned på undersiden. Og så kan vi faktisk montere chippen, eller ideen er i hvert fald, at vi kan montere chippen direkte i en SP-DIP-sokkel og arbejde med den sådan på lidt mere fornuftig vis, fordi vi kan lige prøve. Jeg mener, vi har her har vi en sample, eller, altså det er jo den måde, vi fattige studerende får chips på. Det er jo ved at skrive til de her firmaer og sige, jeg skal bruge den her chip. Og her har vi, den ser sikkert fint ud, fordi jeg zoomer ind. Men hvis jeg nu zoomer ud, og så lægger min finger ved, så kan vi godt se, at det er, altså, jo, jeg er lidt tyk i det, men så tyk er min finger heller ikke. En blyant, ja. Så kan vi lige se, hvad det er, vi har med at gøre for en lakrids. Og det er imodvægtelig svært at lade på dem. Og skulle vi prøve på et tidspunkt at fremstille det print? Ja. Ja. Så det bliver nok lavet i løbet af aften. Den chip forresten, det er jeg har sikkert sagt det tidligere i løbet af aften, men det er en adresserbar CL digital potentiometer. Det er altså ligesom de der variable modstande, en dims, som vi kan koble op på, og så kan vi digitalt, eller vi kan fortælle den, hvad dens værdi skal være, hvorhenne, hvad for en hak den der udtag skal stå i på potentiometeret, samtidig den sæle overførsel af data, og så den adresserbar. Det vil sige, at vi kan pege på den, for at sige til den, nu vil vi snakke med dig, og så kan vi lade være med at pege på den, så betyder det, at vi ikke vil snakke med dig, eller den, eller et eller andet. Det er sådan ideen i det. Jeg havde tænkt mig måske at lave en computerstyret strømforsyning, som kunne, eller måske kunne man gøre det hele ned til en pikstyret, så vi kan styre strøm og spænding, måske efter nogle kurver eller et eller andet sjovt. Man kunne også bruge det til at lade blybatterier op, så den selv står og timer og styrer, hvor mange joule vi nu har fået smidt i batteriet, hvor mange der kan være i den, og hvor meget der går tabt i varme. Ellers skal vi nok finde på et eller andet tosset at bruge det til.